Velkommen til Gelsted. Her møder du venskab og fællesskab i vores skole. I vores dejlige børnehus er der tid til omsorg og nærhed. I de grønne omgivelser. Med toget er vi tæt på Odense og trekantsområdet. Og vi er tæt på motorvejen og Middelfart. I Gelsted finder du mange fritidstilbud, hvor der er plads til alle. På byens torv finder du vores lokale købmand. Eller hilser på dagplejen. Der er noget idyllisk over Gelsted. Også selvom vi bygger nyt. Vi tænker på naturen, for naturen giver os ro midt i byen. Og hvert år inviterer vi alle til Gelsted Marked, hvor vi byder på god stemning, god musik og fest om aftenen. Gelsted, vores by, vores grønne oase på Vestfyn.